Wir sind hier. Nu skal vi ned på mudderruten. Jeg har taget et par numseture. Er den god? Captain Slot. Vi er ikke tør for Kai. Okay. Ej, er der Kai? Du er lidt siddende her. Jeg ved ikke, om det er... Nå, okay, godt nok. Det tager vi senere. Ja. Skål, Thomas. Skål. Jeg skal filme, skal jeg have min kuppe i, så jeg ikke min rupture. Ja, faktisk. Det er hårdt stik, ja. Jeg bliver vanvittig, hvis vi ser. Il pianto in riso è menzognero. La donna è menziero. Qual più mal vento muto da ciò. Skal vi tage hoppet? Nej. Det store hop.
Okay, så skal jeg filme det. Hvis du skal, hvis vi skal have hoppet.